Så har vi fået sat sejlene, og med det starter en ny sæson af På Tur med Klan. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På Tur med Klan. Det er Kristi Himmelfartsdag i morgen, og vi er på vej på et lille eventyr sydpå. Det er faktisk vores første rigtige tur i år. Det er der mange grunde til. Det har været et exceptionelt koldt forår, så ligesom mange andre er vi kommet lidt sent i gang. Så har vi har været ramt af lidt arbejde, og så har der været noget med familie. Men nu er vi afsted, og nu skal vi nyde det. Hele familien er med. Vi er både Dennis, Sasha, og så har Klaas fundet sin sædvanlige plads nede i sin køje. Ham ser vi nok først, når vi ankommer. Og så har vi Rose med, der også ligger dernede. Vi er på vej mod vores favoritsted i hele Køge Bugt. Det er ankerpladsen nede ved Strøby. De lover vind fra syd af, og det er der. Og så ligger den helt perfekt. Der bliver vi liggende til i morgen tidlig. Efter det her hektiske forår, der kan vi jo, både Sasha og jeg, godt mærke, at vi har brug for at komme på vandet igen og få sådan en tur, hvor vi ligesom daler lidt ned. Og der går ligesom regel lige den der ene dag eller en halv dag, inden man sådan ligesom er i det der mode. Så jeg glæder mig til, når jeg vågner op i morgen, så er jeg helt fuldstændig afslappet og i send. Det er en af de ting, som jeg holder allermest af ved båden. Det er det der med, at man bare sidder og dyrker det, at man laver ingenting. Det kan et eller andet. Altså bare at sidde og glo ud over vandet. Eller sidde og glo ind på en træ inde på stranden. Altså, ja. Det tror jeg måske, kroppen har brug for en gang imellem. Jeg tror ikke, vi er skabt til et alt for hektisk liv. Alt for lang tid i gangen. Vinterens forbedringer af båden, det har været nye ruder til sprayhooden. Dem vi havde før, de var fuldstændig smadret af sollyset. Og mens vi fik det ordnet, så fik vi også lige ordnet nogle syninger hister her i både sprayhood og lazypack. Så har vi haft vores sejl forbi sejlmageren og lige fået dem tjekket op. Og så var det sådan set det. Nu kan den gamle dame lidt igen. Ja, så røg jeg selvfølgelig også lige ved at glemme det. En af grundene til, at vi blev så sent klar til at sejle, det var, at alt tikket her i cockpittet, det var slidt fuldkomment ned. Så der blev lige brugt en del timer på at få slippet det ned. Det er en gammel båd, men nu er det sådan til at holde til at sidde på igen. Altså nu føles det ikke som om, at få splinter i røven mere. Det tog lang tid, men det er dejligt at have det fået det gjort. Så er det blevet lidt mere aften, og altså selvom vi siger den 8. maj, så bliver det altså stadigvæk noget koldt om aftenen.
Så nu har jeg fået nogle bukser på, så det bliver lidt mere vindtæt, og så har jeg, tror jeg, tre lag jakker på og min hue. Så holder vi den lige kørende lidt igen. Det er smukt derude. Så har vi lige omkring 1 sømil tilbage til ankerbøjen, og vinden den spidser meget til nu. Så nu tror jeg, at vi tager sejlene ned, og så sejler vi fra motor det sidste stykke ind. På den måde så får vi også lige toppet batteriet helt op, plus at vi får lavet noget varmt vand, og det er jo rart. Så må vi se, om jeg kan gøre det i første forsøg. Det lykkedes i første forsøg. Altså, hvor meget smukkere kan en ankerpas blive? Jeg vil godt nok sige, at fordi vi er i Køge Bugt, så kan jeg jo høre en flyver, der er på vej i lufthavnen. Men inde på land, der kan jeg høre fuglene, der synger. Jeg kan høre fasanerne, der er i gang med et eller andet leg af en art. Dem kan jeg altså også høre herudefra, og vi ligger i hvert fald 300 meter fra land, og nok en 500 meter fra reel skov. Så det er natursmukt. Så er vi ankommet til ankerpladsen, og det kan godt være, at der ikke er 20 grader og sol og sommer, men solnedgang er der, så det bliver lige med en lækker sundowner her. Selvom det ikke er super varmt, så altså nu har jeg simpelthen så meget tøj på, og så snart man kommer herind i læ, jamen, så føles det varmt. Så nu nyder vi lige de sidste af solen, inden vi skal krybe om læ. Fantastisk sejltur. Simpelthen så skønt og afslappende og nemt. Det er det hele værd. God morgen her fra ankerpladsen. Vi er vågnet op til en, det vil jeg nok kalde en flot morgen. Fuldstændig blikstille vand. Og sol, det skal så desværre forsvinde senere på dagen. Men lige nu, det er skønt. Det har været en fantastisk nat her for anker igen. Og selvom det er en smule koldt om natten, ikke, så har vi lige, oliefyret til at varme det, altså varme det en lille bitte smule op.
Lige bag ved mig, der befinder Bøgeskov Havn sig, og det var jo en af de havne, der fik en ordentlig røvtur her den 20. oktober 2023. Man kan sige, altså havnen blev ikke fuldstændig smadret, men den blev fuldstændig smadret. De har så fået den bygget op igen og skulle gerne være klar til at modtage gæster. Vi vælger dog selv at sejle forbi. Vi har været der. Det er så simpelthen så er det et hyggeligt sted at være. Jeg skal nok vise et link til det her i beskrivelsen. Men vi har en plan, og vi skal længere sydpå, så det bliver ikke Bøgeskov den her omgang. Men der er dejligt derinde. Herovre, der har vi Faxe. Det her, det er Fedet, vi befinder os på, og Fedet Skov. Lige herovre bagved, der ligger Fedet Camping. Og Fedet, den er relativt stor, lang strand. Herude, der er en ankerbøje. Den var optaget, da vi kom, så vi har valgt at lægge klan herude. For eget anker. Og det gør nu egentlig heller ikke noget. Vi har taget gummibåden ind til stranden, og regner med at få en dag til at gå med det. Sascha og Klaas, de er allerede så småt gået i gang med at forberede til et bål. Sascha, hun har lavet snobrøddej, og så tror jeg bare, at vi skal have hele dagen til at gå med at hygge herinde. Der er sol, 17 grader, så lige i dag, der er det faktisk ret lækkert. Det kan altså ikke blive mere idyllisk. Det her billede, det er det her, man drømmer om, hele vinteren. Gummibåd på strand, båd for anker. Det bliver bare super lækkert, det her. Jeg tror desværre, at selvom jeg render rundt med kameraet her og ser vigtigt ud, så bliver jeg nok desværre nødt til også at hjælpe med at finde noget brænde og save det. Vi tager bare det, der ligger sådan rundt omkring på stranden og saver det til et bål. Yes! Så er vi blevet færdige med at spise snobrød, og bålet er så småt ved at brænde ud. Og og Sascha, hun spurgte Klaas på et tidspunkt, er du egentlig ikke ved at være for gammel til at have bål ved stranden, ikke? Og hvor til Klaas han svarede, nej, det tror jeg altså ikke, man bliver for gammel til nogensinde. Og det må vi så give ham ret i, fordi altså uanset hvor gammel man er, så er det altså et eller andet hyggeligt ved at tage gummibåden ind til stranden, og så, tænde et lille bål, lave lidt snobrød, og så bare sidde og nyde flammerne stille og roligt. Det kan et eller andet. Nu er det så småt ved at begynde at blive lidt mere køligt, men jeg synes lige, vi får det aller sidste ud af dagen herinde ved stranden, inden vi skal ud og sidde i båden igen. Fedet, der er der meget stille. Vi kan godt se, at der går nogen, forbi en gang imellem. Det er nogen over fra campingpladsen af, men ellers har vi stort set det hele for os selv. Så det er et lækkert sted. Så er dagen ved at være omme her på ankerpladsen ved Fedet. Nu begynder kulden så småt at komme, og det er faktisk også begyndt at regne en lille bitte smule. Det skal komme lidt mere her i løbet af aftenen. Nu har vi lukket båden ned så småt, og jeg skal lige have vores ankerlanterne op at hænge, så vi kan bese det i nat, og så skal jeg bjerge vores flag. Så vi pakker os ned og tænde oliefyret.
God morgen fra ankerpladsen hernede ved Fedet. Det har været sådan en lidt urolig nat. Ikke fordi der har på nogen måde været nogle bølger, eller båden har ligget uroligt. Heller ikke fordi der har været sådan helt absurd meget vind. Men vinden har drejet sådan nærmest, hen over 90 grader. Så den kom 45 fra den ene og 45 fra den anden, ikke? Så båden har ligget sådan, den ene blev lidt den anden vej. Og det gør jo egentlig ikke så meget, fordi ankersejlet, vi har med, ankersejlet, vi har på, det retter båden ind. Problemet er, at det har larmet absurd meget i nat. Det skyldes, at vi har jo vores snupper, den sidder på en rulle ude foran. Det har vi fundet ud af, at det synes vi, det virker allerbedst på vores båd. Vi har prøvet lidt forskelligt, men er altid vendt tilbage til at gøre det på den der måde. Og så sætter den sådan lige i midten, og det kører egentlig meget uproblematisk. Normalt, så har vi ikke nogen problemer med det, og vi hører ikke noget til det. Det er helt stille derude. Men i nat, der larmede det simpelthen hele tiden derude fra. Og det skyldes jo, når båden den drejer over, jamen så får den et sjov vinkel af snupperen på rullen, og så larmer den lige indtil det hele falder på plads. Og så når det kører tilbage igen, så larmer det igen. Grunden til det må simpelthen være, at der har været de her kastevinde fra den ene og den anden side, ikke? Og så når den lige har skulle rette sig til, jamen så har det larmet. Jeg har dog fået sovet nogenlunde. Sasha er desværre gået hen og blevet lidt småsyg i dag. Altså har sådan lidt feber og lidt snottet og sådan noget. Altså ikke nogen piller ikke kan klare. Men det er selvfølgelig træls, når man skal til at pakke båden sammen, at man skal lige have det her energi op. Men der er jo ikke så langt her fra Fedet af og så ind til Præstø, hvor vi skal ind og ligge et par dage. Så må ikke det går. Når først vi kommer ind, jamen, så kan man få sovet lidt og slappe lidt af, og så stadigvæk få noget ud af dagen på piller. Men nu gælder det i første omgang om at få ryddet båden op. Der er et stykke arbejde, der er en gummibåd, der skal på plads, og så alt det her ankergrej, vi lige skal køre klar. Men om en time er vi nok sejle klar. Det passede meget godt med, at det tog cirka en time at få alt ryddet op og få hævet ankeret op og blive sejlklar. Så nu sejler Sasha båden ind igennem Præstø Fjord. Så kan jeg være gæst imens. Som Sasha fortalte, så brugte jeg en del tid på nettet på at lede efter foldecykler. Og man kan jo købe foldecykler i alle mulige afskygninger. Mange af dem har el, og mange af dem er relativt dyre. Faktisk dyrere end de cykler, vi kører normalt. Og lad os være ærlige, altså selvom vi bruger dem meget og har haft vores foldecykler i mange år, jamen, så er det begrænset, hvor mange kilometer man får kørt på et år. Så det var sådan en afvejning af, at jeg vil gerne have et ordentligt produkt, men jeg gider ikke give alt for mange penge. Det er den jyske ting endnu. Og så var jeg så heldig, lige pludselig dukkede der noget op, fordi det er jo klart, når man søger på noget på nettet, jamen så får man alle mulige reklamer ind. Og så kom der lige pludselig den her fra Bilka, at de havde sådan nogle her til salg, og de var sat 40% ned. Det er en SCO, og med 3 indvendige gear, det var det jeg gerne vil have. Den har ovenikøbet et bagagebær, det vil jeg rigtig gerne også have. Og så har den en støttefod. Det er 2 ting, som vi ikke har haft nogensinde før.
Derudover, så i forhold til de gamle, vi havde fra Biltema, så er de her væsentligt nemmere at folde ud og folde ind. Og der var lige en ting mere, en feature, en skærm. De gamle cykler, vi havde, havde jo ikke en skærm, så man blev lidt beskidt, på bukserne, når man kørte. Så indtil videre, der er vi meget tilfredse med det. Det med at have foldecykler ombord på båden giver en, jeg ved ikke om man kan kalde det ekstra frihed, men det giver et større område, man kan komme til i baglandet fra havnen af. Og noget vi ynder at gøre, det er, at vi kender jo ikke stedet, vi kommer frem til, så det er, at vi sætter prikken et eller andet sted, hvor vi ved, vi skal cykle ud til. Og eftersom vi sejler, så har vi det med, at vi enten vælger en lille havn, hvor vi ikke kan sejle til, eller et fyr. Det er måske en smule maritimt, men det er, hvad vi kommer til oftest. Så nu må vi se, hvad vi har sat prikken ved i dag. Dagens cykeltur går til Rone Klit Fyr. Det fyr, der tidligere ledte skibe ind i den smalle fjord. Fyret er nu slukket, men man kan læse om dets betydning og om den skanse, som også lå herude og beskyttede indsejlingen. Herude i yderkanten af fjorden får vi et indblik af den smukke natur, der udgør Præstøs opland, og vi bliver mindet om, hvor heldige vi er med alle de oplevelser, vores båd giver os. Vi bliver i Præstø et par dage, inden det igen er tiden til at vende snuden hjemad. Vi er nu krydset ud af Faxe Bugt, og det er typisk Klan, at vi altid sejler i modvind af en eller anden årsag. Men det gik faktisk ret godt med at krydse, ikke ret mange bølger og perfekt vind til Klan, så vi drønede afsted for kryds. Nu befinder vi os ud for Rødvig, og vinden den er død en lille bitte smule. Men det er også det sidste stykke op imod vinden. Så kan vi begynde at falde lidt af og få lidt mere fart på, og så slappe lidt mere af. Høj sol. Lidt kølig i vinden, men altså en af de der rigtig gode dage ude på vandet. Lige pt. Er vi så sjovt nok den eneste båd. Jeg skyldes måske, at klokken den kun lige er blevet 10. At folk ikke står så tidligt op, som vi gør. Så sejler vi heller ikke ind i nogen. Og mens vi er på vej i havn, slutter denne uges afsnit. Følg med igen på næste søndag, hvor vi tager på nye eventyr.